Max Rudal, velkommen her på DK4. Tak skal du have, Jes. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, i vores fine fodboldstudie. Ja, absolut. Det er fantastisk. Vi optager lidt senere, end vi plejer, fordi du er nødt til at drøne afsted i din fine blå Mercedes hertil, fordi du har været i skole. Det er rigtigt. Hvad underviser du i? Jeg underviser i tysk. Jeg har jo uddannet lærer jo, og har to linjefag, det er jo idræt og tysk. Men jeg underviser kun i tysk, fordi idræt, det synes jeg stadig, jeg har rigeligt af i min hverdag. Hvornår har du lært at tale tysk? Jeg er altid interesseret mig for sprog, så jeg har haft tysk i mange år, så kan man sige, så gav det jo næsten sig selv, da jeg så røg til tysk fodbold og røg til schweizisk fodbold, der var det jo tysk, og at vi talte der, og så havde jeg jo også en tysk kone, så ja, en 25-30 år af mit liv har stået på tysk, så synes jeg er meget godt inde i sproget. Ja, og vi skal jo tale en masse om dit liv, ikke så meget om, hvilken sprog du kan tale, men mest om din tid på og tæt ved fodboldbanen. Men du får lov, Strudal. Du får lov, Mark, til at introducere programmet på tysk. Fornemt. Er du med på det? Den er jeg topklar på. Så du skal simpelthen sige, vi elsker fodbold over i det der kamera. Lige præcis. Vi er lieben Fußball. Og hernede bag mig, Mark, der ligger en ordentlig bunke af de trøjer, som er kendetegnende for din karriere på fodboldbanen, på landsholdet i Danmark og i udlandet osv. Så vi gafler os simpelthen igennem en masse af dem. Fordi ja, hver trøje har en historie, ikke? Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Du fik jo sat mig i gang der i gemmeren, så pludselig så røg den ene trøje frem efter den anden. Du har fået lektier på. Ja, der gik ren nostalgi ind, jo, yes. Så du har fået en ordentlig stak i dag. Nu må vi se, hvad du kan nå, jo. Hvordan var, har du liggende i en flyttekasse, eller hvordan? Ja, nogle af dem har jeg i mit nostalgirum hængende på væggen, og nogle af dem har jeg også i min kasse samlet. Og denne her, som måske ikke er verdens smukkeste fodboldtrøje, stadigvæk lidt beskidt, nitallet på ryggen, center forward. Det er rigtigt. DBU, landsholdet, hvor er den fra? Det er Belgien landskamp, det er min sidste landskamp. Spiller i Parken. Vigtig, vigtig kamp. Kvalekamp, kvalifikationskamp. Vi skulle vinde. Kommer bagud, vinder heldigvis også. Starter inden og får scoret og får lavet assist også, så det var en fantastisk kamp at slutte af på. Jeg vidste så ikke, det var min sidste kamp på det tidspunkt, jo, men det endte som at blive. Og det er jo faktisk, det lyder helt vildt, 29 år siden I spillede den kamp 3-1 over Belgien i Parken. Mark, du har været nede i, hedder det dit nostalgirum derhjemme? Det er rigtigt, det er rigtigt, yes. Og finde det her, og det er jo simpelthen holdet i Parken mod Belgien, din sidste landskamp. Schmeichel, ja. Lars Olsen, altså de er der jo alle sammen, Michael Laudrup og ja, ham der, hvem er nu der? Ja, ja, og Vilfort, som også har været med i det her program. Og det, vi skal snakke om lidt senere også, det er jo, at landsholdet, det er det allerstørste for dig, ikke? Det er det allerstørste for mig. Det er det, jeg altid har brændt for, og synes, jeg har givet de største minder og oplevelser, selvom der har været rigtig mange. Så synes jeg stadig, det der med at repræsentere sit land, lidt patriotisme jo, og stå som den bedste og starte inde i Parken for... Ja, og synge med hele, sammen med hele Parken, nationalmelodien, det, i min optik findes det ikke større, så det har jeg altid elsket. Der er flere landsholdstrøjer også i den her ret store bunke, vi har fra din karriere, som vi griber dybere i lidt senere, Mark. Men jeg vil godt tale om i dag, altså du er blevet, hvad er du blevet, par 50? Ja, 55. Åh, det kan man ikke se. Men, tak. Ja, men du er skolelærer, ja, men du har også lavet et fodboldakademi. Det er rigtigt. For talentfulde drenge. Ja. Hvad går det ud på? Jamen det går ud på, at faktisk mens jeg var træner i de respektive klubber rundt omkring, så var der oftest forældre, der kom hen og spurgte mig til råds, om der var nogle steder, man kunne henvende sig. Ja, præcis. Det er fra akademiet i sommer, ikke? Det er det. Lige præcis. Nogle af de dygtige drenge, der havde også tilmeldt sig kæmpe, der kunne også komme nogle udefra der selvfølgelig og tilmelde sig. Så det var ikke kun spillere direkte fra min akademi, men det var faktisk også udefra, som havde mulighed for at tilmelde sig. Men det, der er i det, det er bare, at der var mange forspørgsler på, hvor får vi know-how og hjælp til vores unge poder, og det gælder både piger og drenge. Og det er jo typisk i dag, at spillere i dag jo allerede bliver prikket på skulderen, og forældrene bliver prikket på skulderen, når de er 9-10 år gamle, i hvert fald. Ikke? Og der står altså nogle forældre, der ikke aner noget om den her fodboldverden, og den er jo i en rivende udvikling. Er det et akademi for dem, der har talentet? Altså dem, der bliver prikket, det gør ikke ret mange af dem, men er det dem, du gerne vil rådgive?
Det er begge dele. Ja. Vi hjælper over en bred kamp, og vi vil også gerne hjælpe nogle af dem, som måske ikke er blevet prikket nu, men kan blive prikket på sigt, men at hjælpe dem til at komme derhen. Men det allervigtigste for os faktisk med det her akademi, det er faktisk det, vi kalder lidt flot, men bæredygtighed. Fordi ja, ikke bæredygtighed, men faktisk bæredygtighed. Og det betyder faktisk, at vi laver i samspil med klubberne, prøver vi at supplere det, som klubberne ikke giver, eller det, klubberne giver, prøver vi også at bygge noget på, men vi prøver også at tilpasse hele tiden den unge spiller ind i klubregi og forberede spilleren på det, der kommer til at møde spilleren på sin vej. Så det er ikke kun for os om at fylde mere træning på, så de bliver overbelastet. Faktisk tværtimod, så er vi med til at sætte en hverdag sammen for dem, som fungerer og som harmonerer. Så vi starter bare tidligt med at give dem nogle værktøjer, som de ellers ikke får andre steder. Det vil sige, at vores akademi tilbyder jo både mentaltræner og koordinationstræner og fysisk træner og jeg selv som prolicenstræner osv. Så de har hele pakken, som de kan vælge fra på hylderne på akademiet til at hjælpe dem undervejs. Og du kan se, at jeg har set en masse billeder, der ligger også inde på jeres hjemmeside. Altså, det er også sjovt at lave det her. Det er, også, altså, det er jo ikke kun, nu skal du lære noget vigtigt. Overhovedet ikke. For os er det som sagt netop glæden, at det er det, vi mener med bæredygtighed, at spilleren bevarer sin glæde og sin motivation. Ja. Vi ønsker netop ikke, at spilleren brænder ud som 15 år, fordi tingene bliver for stringent. Hvis du skal fremhæve en ting fra den karriere, du selv har haft. Mm. Altså, du har jo været igennem samme nåleøje. Det skal vi også tale om lidt, hvordan ja. Du kom fra at være håbefuld og en lille knægt til at komme på landsholdet og spille i udlandet. Ja. Hvis der er én ting, du skal sige, og du kan sige til de her knægte og piger, hvad er det så? Så de er rustet godt til en mulig fremtid på topplan. Jamen, så vil jeg, hvis jeg kun må nævne én ting, så vil jeg jo klart sige, at så skal de arbejde rigtig meget med vores mentaltræner på akademiet, fordi at fodbold er mentalt. Ja. Det er et mentalt spil, det er et psykisk spil, og der er så mange, kan man sige, områder, der er så mange ting, som man kan tage med og udvikle sig på og forberede sig på, som du ikke kan vide, før du står i det. Men det kan vi være med til at gøre dem opmærksom på, hvad de kommer til at mødes, hvad de mødes med, eller hvad de står imod. Ikke? Så det kan vi forberede dem på bedste vis, så jeg vil sige, den mentale del er jo super, super vigtig. Og det er jo også det et godt eksempel på, hvor man kan sige, det er jo ikke direkte fysisk træning, så det er jo ikke sådan, at vi lægger fysisk træning på, hvis vi ser, at spilleren har et stramt program i forvejen. Men så kan vi måske netop lægge noget på nogle mentale værdier, og også give nogle værktøjer i værktøjskassen på det mentale område. Og Strudal Academy, det er kun lige begyndt, ikke? Det må man sige ja til. Det har været i gang i halvanden år, og er i rigtig, rigtig fin udvikling. Så vi er meget begejstrede, som du nævnte, og viste så flot her før med billederne fra vores sommercamp, var en kæmpe succes, hvor både forældre og spillere faktisk var med på nogle workshops, og det havde forældrene ikke prøvet før, at de er ligesom blevet integreret i det her. Men forældrene er jo ligesom en stor del af, at man lykkes med sin pode i dag. Så det var de super, super begejstrede for. Så vi har allerede tilmeldinger til næste år igen i sommerferien. Okay. Man kan også se på billederne her. Du er selv i fodboldtøjet. Absolut. Spiller du selv fodbold i dag? Nej, jeg spiller ikke. Jeg spiller slet ikke mere. Jeg stoppede for en del år siden med Old Boys landsholdet. Og det er jo en sindssygt fantastisk ting, at DBU holder gang i det med Aalborgslandsholdet. Men det er jo mere også, fordi man synes, tredje halvleg er sjov med, at man får snakket med alle de gamle drenge, og hvor er du henne, og hvad laver du nu, og hvad, så laver man igen nogle ting sammen og sådan noget. Men på et tidspunkt, hvor jeg netop for alvor startede med min trænergerning og også med min eget akademi, der kunne jeg bare ikke også spille selv. Fordi det nytter ikke noget at komme humpende ind på banen, fordi man har et hævet ankel eller knæ mere, når man selv skal performe og præstere. Så det er den sædvanlige undskyldning med, at der er et andet galt med kroppen? Ja, men det er rigtigt. Yes. Du sagde pænt, at man ikke kunne se min alder før, men så er det godt, du ikke kan se ind i kroppen. kan du ud og løbe endnu? Jeg løber heller ikke mere. Jeg cykler. Cross-trainer og alt sådan noget. Roer, kajak. Jeg laver styrketræning, men jeg løber ikke mere. Okay. Savner du at spille fodbold? Ja. Altså de der dejlige sommerdage, hvor græsset er grønt, og det dufter af nyslået græs, og vejret er skønt, der vil man jo gerne bare løbe rundt ind på banen og sparke den ind i kassen stadigvæk. Jo. Men du ser masser af fodbold, ikke? Jo. Hele min hverdag er fyldt op med fodbold. Mark, jeg har 5 hurtige spørgsmål til dig, og nu skal vi tilbage til din karriere, da du var god. Ja. Det var du jo. Hvad er det bedste hold, du har spillet på? Ja, du viste et billede før, hvis vi snakker landshold. Det var det, jeg faktisk sluttede med min sidste kamp. Det synes jeg var det stærkeste landshold, faktisk, som jeg var repræsenteret på. Det er jeg vældig stolt af at starte ind i den kamp og være med til både at vinde og score. Både med, ja, det er jo, ja, der er jo både Smeik, Lars Olsen og Laudrup-brødrene og det hele. Kanonhold og nogle fede gutter alle sammen. Ikke? Bedste kamp, du har spillet? Ja, hvis jeg lige måtte vinde med hold, så synes jeg jo også, at
altså både min Dortmund og Grasshopper tid var fantastisk. Vi havde et sindssygt hold i Grasshoppers. Altså vi vinder jo alt i de år der. Vinder det dobbelt og sådan nogle ting. Men, og i Europacup'en bliver vi jo kun slået ud af de to hold, der vinder turneringen de to år, vi spiller med der. Altså i pokalvinder og i mesterholdenes. Så det var et sindssygt fodbold, vi også havde der. Ja. Og så bedste kamp, du har spillet? Ja. Så vil Elkær jo sige, at jeg har aldrig spillet en dårlig kamp. Nej, præcis. Men jeg har spillet mange kampe, men når jeg så stadig har scoret, så synes jeg, at det har været en fantastisk kamp alligevel. Jo. Masse gode kampe, ikke? Jo, præcis. Hvem er bedste? Ja. Så bedste kamp, altså, hvis det drejer sig om mål, så havde jeg jo en pokalkamp mod OB, hvor jeg scorer 4 mål i, og vi kommer i pokalfinalen der med Brøndby 94, så vi vinder 6-1 eller sådan noget, jeg scorer 4, ikke? Det er jo vigtigt for en angriber at score så mange mål, det er det jo altid, men der har været sindssygt vigtige kampe, hvor man har lavet vigtige mål, både på landsholdet, men også i Schweiz, da vi bliver mester, og jeg scorer det afgørende mål, da vi bliver mester i Schweiz, og ja, det er svært at vælge ud. Der er vi oppe at hænge, ikke? Jo, præcis. På hegnet? Nogen siger, at jeg var ude og fejre med fansene. Faktisk var jeg på vej op efter min mesterskabsbonus længere op, men... Altså det, jeg lige skal sige til folk derhjemme, det er, at du, da du har scoret det her mål for Grasshoppers i Schweiz, der springer du simpelthen op på den gang, hvor der jo hegn. Ja. Rundt om stadion, så vanvittige hooligans ikke kunne hoppe derind. Jeg ved ikke, hvor mange der var dernede dengang. Men der var i hvert fald det her hegn, og det kan du så hoppe op som sådan en abe i buret, der hænger Max Strudal. Det var helt sindssygt følelsesmæssigt. Det var også den kamp, det var. Vi skulle vinde kampen, og Sion, vi møder der, de kan nøjes med uafgjort. De kommer foran, og vi udligner. Men de er stadig mester på det tidspunkt. Og jeg tror, det er 10 minutter før tid, så kommer det der indlæg, hvor at jeg hætter den i kassen, faktisk bliver den pareret, og så følger jeg op på returen og sparker ind på returen, og altså, der eksploderer hele stadion, og det gjorde jeg så også, og jeg vidste ikke, hvor jeg skulle løbe hen, så jeg løb bare over og kastede mig op i hegnet til alle vores fans og jublede sammen med dem, så det var helt sindssygt. Du har godt fundet på, for det er jo legendarisk måljubel. Ja, det er en tilfældighed, der blev legendarisk, tror jeg, yes, det var igen følelserne, der bare fik frit løbe. Jamen, altså, der er jo ikke noget i vejen med det, jeg synes, det er sjovt. Det er sjovere, når man bare gør sådan her øf. Hvem er den bedste medspiller, du har været på hold med? Ja, der har også været rigtig, rigtig mange. Altså, jeg har spillet mod det største talent i tysk fodbold, Andreas Møller. Andy Møller er jo kæmpe, kæmpe spiller. Michael Rummenig, og sådan kan vi blive ved i Tyskland også. Det samme er det i Schweiz, der er jo spillere der. Chivago Forza, der var i Bayern, og altså, sådan kan vi blive ved. Men jeg tror faktisk, at jeg vil sige, at den spiller, som altid har overrasket mig på sine færdigheder og også menneskelig kvalitet, er Michael Laudrup. Altså, jeg husker faktisk i en af de sidste kampe, hvor vi træner, og vi ligger og spiller et spil der til to mål, og jeg tager nogle løb og sådan nogle ting, og siger, ah, der får jeg sgu ikke bolden her, og så stopper jeg lidt op og sådan noget. Og så gik der sådan et øjeblik, så kom Michael hen, så prikker han mig lige på skulderen, så siger han, ja, så siger Mark, du skal bare fortsætte med at løbe. Jeg skal nok finde dig, siger han så. Okay, tænker jeg, så fint nok. Og vi fortsætter med at spille, og så har vi faktisk en lignende aktion og situation nogle minutter senere. Og så tænker jeg, okay, nu løber jeg sgu igennem. Og bum, så løber bolden bare lige nøjagtigt på skosen ud af nærmere. Altså, han havde... Altså, det er jo også fordi, at han var jo en midtbanespiller og en tier og af rang, og han havde jo en kæmpe rumforståelse, Michael, og udover selvfølgelig en sublim teknik, men han havde jo et kæmpe overblik. Altså, hans synsfelt, det må jo rumme hele banen. Så ting, som vi andre sagde, okay, han ser mig ikke, fordi han havde, som vi kender ham, han havde fokus et andet sted, men han vidste godt, hvad der skete på den anden side, ikke? Altså, og pludselig slikker bolden bare foran. Altså, du skulle bare være klar, når du spillede med Michael, for du vidste, at hvis du har løbet en rette position, så fik du bolden. Det må have været enormt lækkert at være på hold med Michael Laudrup. Det er en fornøjelse. Og Brian Laudrup for den sags skyld. Det er enormt lækkert, men det er også, når du så kommer rundt på andre hold og spiller, kan det også være enormt frustrerende, fordi man tænker, hvorfor fik jeg ikke bolden her? Man er vant til, hvor er han henne? Ja, hvor er han henne? Man er vant til, at bare bolden den kommer, når man tager det rette løb. Ikke? Ja. Altså, han så bare de ting, og det var få spillere, der havde den formåen og den kvalitet at kunne det. Og det må jeg bare sige, dem har jeg ikke set så mange af. Andy Møller var måske en af de eneste, en Allan Sutter på det Grasshoppers hold, hvor nogle af de få, der lignede ham lidt, men de nåede ham stadigvæk ikke der til hans niveau. Altså, hvis man skal tale om Michael Laudrups spidskompetencer, så kunne man lave et program på 8 timer og 11 minutter, ikke? Jo, og måske ikke. Altså, du kunne, når du har valgt hans spidskompetence ud, så kunne du så finde rigtig mange af de situationer og sekvenser, fordi jeg synes jo stadig igen, at hans teknik, forbundet med hans fantastiske overblik, det synes jeg absolut var det bedste, synes jeg, hos ham.
Men jeg bruger også den, fordi jeg vil gerne frem til dine kompetencer som fodboldspiller. Ja. Ikke fordi, altså, forstår du, hvad jeg mener? Ja, ja. Men Mark, hvad var din spidskompetence som center forward? Hvad var det, der gjorde, at du kunne blive bedre end næsten alle de andre? Ja. Ja, men før talte vi jo om det mentale. Og det er jo den ene ting, det er at blive ved med at tro på sin egen kvalitet og sin egen færdighed, og have en ubændig tro på, at du kan lykkes, og at du kommer igennem. Og det er jo sådan noget, man opbygger over tid, helt fra du er en lille dreng, og til du bliver professionel og en seniorspiller. Fordi det er noget, du bygger mere og mere op, tillid op til dig selv, når du ser, at du lykkes, og du bliver bedre end din jævnaldrende, når du kommer på de bedste hold, og du bliver udvalgt, du bliver prikket. Alle de der ting, der sker, er jo med til at styrke din selvtillid. Så i problematiske tider, kan du sige, eller i svære tider, så vil du stadig have den indre styrke i dig, fordi du ved, du er kommet langt, og du er ikke kommet langt tilfældigt. Det er, fordi du har kvalitet. Så du bliver ved med at tro på dig selv, så det mentale betyder rigtig meget. Men derudover tror jeg, for mit vedkommende, hvorfor jeg for alvor slog igennem og blev måske også noget anderledes end andre, det var, at jeg helt for lille fra 5-6 år alderen spillede med nogen, der var 1-4 år ældre end mig selv. Og det gjorde jeg faktisk, inden jeg var til omkring 12-13 år gammel. Og det er jo alligevel relativt lang tid i sin ungdom at spille mod nogen, der er 1-4 år ældre end en selv. Så du havde simpelthen en voldsom, både fysisk og på en måde mental modstand, allerede fra du var en lille gut i Bramsnæs? Lige præcis, yes. Jeg havde hele tiden modstand, og jeg var aldrig i mine yngste år den bedste. Og jeg var jo heller aldrig på nogen ungdomslandshold, som... Altså, der var jeg jo slet ikke. Der var mange andre, der var foran mig der. Der var ikke nogen, der havde overhovedet kendt mig. Jeg havde spillet ude på Bøgeland også på det tidspunkt, men den modstand, du har der ved i lang tid at have modstand og lære at begå dig mod overmagten, kan man sige, og kæmpe imod det. Så jeg var rigtig stærk i min kropstamme. Altså jeg kunne dække min bold, forsvare, bruge hele min krop til at forsvare mig med, og dække bolden af og runde modstandere. Jeg havde lært de tricks at spille mod nogen, der var større end mig selv igennem mange år. Og den tredje ting, jeg vil nævne, det er, at jeg trænede ekstremt meget i forhold til min alder og min tid, og måske... uden at jeg skal glorificere mig selv, så tror jeg faktisk alligevel, at jeg var på de parametre forud for den generation af spillere, fordi jeg levede og åndede for min sport. Det vil sige, at jeg drak ingen former for alkohol, jeg røg ikke, jeg gik sjældent til fester. Hvis jeg gik til en fest, så var jeg hjemme, når klokken var 10 senest, når de andre begyndte at blive lidt beruset, så smuttede jeg hjem og lå i min seng, så jeg fik mine 8 timer søvn. Så man kan sige, det er jo topspillerne i dag, der lever sådan en dag, hvis du vil være med på topniveau i dag. Så på den måde tror jeg, at jeg havde jeg havde nogle fordele i forhold til min jævnaldrende. Lige om et øjeblik, Mark, der skal vi netop til dine ambitioner og din meget seriøse måde at leve på, allerede da du som knægt og ung indstiller dig på, at du gerne vil ikke kun halvlangt, men helt langt med din fodboldkarriere. Så vi fandt på lige om et øjeblik. Ja. Inden da, så hopper vi lige ned i trøjebunken igen. Ja. Og denne her bliver jeg jo nok ikke populær for at vise. Det er Brøndby-trøjen. Jeg synes, den er fin. Men lige tal på ryggen, den har du haft på. Ja, det er rigtigt. Cirka. Det er rigtigt. Ja, hvornår det var? Det har været omkring pokalfinalen. Det har været i 94, tror jeg, med Brøndby, hvor vi også vinder pokalturneringen. Ja. Ja, det var faktisk... det har det faktisk lidt ambivalent med, den der pokal... triumf der på den pokalturnering af flere år. Der kan jeg lige hive en trøje til op, mens du fortæller. Ja, fordi at vi spiller faktisk, det er en af de dårligste pokalfinaler. Nu har jeg jo spillet nogle stykker af de der pokalfinaler, men det er klart den dårligste, jeg selv har spillet. Jeg tror også, det er i hvert fald heller ikke en, der går over i historiebøgerne, den pokalfinale. Men vi møder Næstved. Vi møder netop Næstved, min gamle klub. Og det er jo ikke så godt. Ja, nej, altså det er jo en meget emotionel kamp for mig, fordi jeg ved, at det største resultat, der er opnået i Næstved, det er jo, at jeg har jo selv været med til at opnå i 88, da vi vinder sølv dernede, og også bliver valgt til overspiller, altså det var en sindssygt, og dit by på A-landshold og sådan noget. Men, så det der var et kæmpe resultat for dem, da vi vandt sølv i 88, og var det også i 80, at de vinder også sølv. De tager jo, kan man sige, guldet hjemme mod KB dengang. Hans Aabæk, der scorer på hovedet, ikke? Og tager også topscorer-titlen for Mogens Hansen dengang. Men det er en anden historie, men det største resultat er sølv. Så jeg ved jo godt, at når de står i pokalfinalen, så kan det gå hen og blive klubbens aller største resultat. Og det ødelægger du lidt? Ja, det kan man se, fordi at udover at ingen af os spiller en særlig god kamp, og det gør jeg heller ikke selv, 0-0, og vi skal ud i straffe, og meget mod altså hele min tankegang om at være professionel, så kommer Ebbe Skovdal faktisk og spørger mig, om jeg var en af sparkerne. Og helt sådan meget emotionelt siger nej. Og det har jeg tit tænkt over bagefter. Det kom sådan meget. Du havde sagt ja i alle andre kampe? Alle andre kampe har jeg sparket straffespark, for jeg har også sparket straffespark i Schweiz og alt muligt. Men jeg ved ikke,
Ja, jeg havde bare svært den kamp. Ja, det havde jeg både op til kampen, under kampen og efter kampen. Det var en mærkelig kamp. Jeg var på en eller anden måde glad ved at have vundet, men jeg var også ked af det faktisk på Næstveds vej, fordi jeg ved, at det kunne have været deres største resultat i klubbens historie. Allerede når jeg taler om nu, bliver jeg helt emotionel og tale om det. Så der var også rigtig mange følelser der. Jeg havde aldrig forestillet mig, at jeg ville sige nej til at sparke straffespark. Men der har bare ligget nogle følelser i min underbevidsthed der, som kom til overflade. Han kiggede også lidt undrende på mig, og det havde han nok aldrig regnet med. Han fik det svar fra mig, tror jeg, Ebbe, fordi jeg elsker jo at score og lave mål. Hvad var det så, der løftede pokalen? Jamen altså, jeg selvfølgelig drikker champagne og løfter pokal. Altså, titler er jo stadig vigtige, yes. Også den dag, man netop sætter fodboldstøvlerne på hylden. Så jeg kan huske min søn, da han for første gang bliver bevidst om, at hans far spiller fodbold op på et relativt højt niveau, hvor han siger, det første, han spørger mig, da han er klar over det, så siger han, hvad har du vundet? Og det synes jeg faktisk er meget rammende, når man kigger tilbage på sin karriere. Fordi en ting er at være en dygtig fodboldspiller og sådan ting, men reelt set gælder det jo om at vinde noget. Hvis du ikke vinder noget og bare er professionel fodboldspiller, nu siger jeg bare, så kan du godt have opfyldt en masse drømme og ambitioner ved det. Men reelt set er det også rart at vise noget frem og sige, jamen, jeg har været så god, så jeg har vundet det her, jeg har vundet det her, og jeg har vundet det her. Det er for mig i hvert fald en blåstemning på din karriere, og også at du kan vise noget frem for, hvor dygtig du har været, og du også har lykkes med at vinde noget. Så det gælder jo om at vinde noget i sidste ende, så jeg er selvfølgelig glad for, at jeg vinder en pokaltriumf med Brøndby, og vi får også medaljer de år, jeg er der og sådan nogle ting. Så den er vigtig nok, men det var bare en meget, meget underlig emotionel kamp, det der mod Næstved. Nu springer vi, Mark, til 1987. Der er du en knægt på, altså vi er tilbage i tiden nu selvfølgelig. Ja. Du er 19 år gammel. Og det, jeg godt vil vise dig, det er et billede, som da jeg skrev på Facebook, at du kom her i programmet Vi Elsker Fodbold, så var der en, der sendte mig det her. Kan du finde dig selv? Det burde jeg jo sådan set. Bagerste række. Ja, sådan lige i midten der, ikke? Nummer 3 der for højre, er det ikke det? Jo, vi kan lige sætte en pil på, så ser han også. Jeg kan farve det håret dengang lidt. Ja, det er rigtigt. Det var tiden med lyse striber, og der var sådan lidt, nogen kaldte det bundeslikket frisyr og svenskerhår og sådan noget. Det var jo mode på det tidspunkt, så der var lidt lyse striber i, ja. Og jeg kan sige, at det her billede er taget i Walsall i England. Det er sådan en slags talenttrup fra forskellige klubber. Altså danske talenter, som tager derover og spiller med engelske trænere mod engelske hold. Ja. Der er lige en anden spiller, jeg godt vil bede dig lægge mærke til. Det er ham nederst i højre hjørne. Vi kan sætte en pil på ham. Han ser meget alvorlig ud. Ja, det er nemlig en, der hedder Adam. Og han var højre bak på jeres hold. Ja. Og kalder sig selv for datidens Gentile, fordi han var så meget hård i spillet. Det er en italiensk superforsvarer. Præcis. Og Adam, hvem er det? Kan du huske? Ja, jamen, han var med derover. Og han er jo inde i din branche i dag, ved jeg, ja, så vidt jeg husker, ikke? Jo. Ja. En kanon fyr. Vi havde et fantastisk kammeratskab på de to. Jeg skal sige, han hedder Adam Holm. Ja, Adam Holm, ja, det er rigtigt. Ja. Og fantastisk kammerat og fantastisk fyr, vi havde. De der ture til England var helt fænomenale. Ja. Fordi at man blev svejet sig sammen med alle de her spillere fra nær og fjern. Prøv at se, hvem der kommer der. Hold da op, mand. Hej Adam. Hej Adam. Hvor er det sindssygt. Det får også kun lige en krav. Goddag, unge mand. Goddag. Og nu vil jeg lige tale om Michael Laudrup, og så kommer jeg. Ja, men det er jo passende, er det ikke det? Jo, kontrasten er meget stor. Ja. Nå, det var ikke det, jeg mente. Jeg fik lov til at sidde ude i regien og følge med, og kunne høre, du spurgte om den bedste spillermarker. Ja, jeg troede, du blev nævnt. Ej, ja. Der var han skuffet. Han var skuffet. Men det var fordi, Jes, han sagde, at det skulle kun være én. Ja. Altså, hvis du havde sagt 2 og 3, så var du så med løgn. Det er løgn, Adam. Det er i den grad. Nej, det er ikke for at pille dig ned. Nej, men jeg fortjener at blive pillet ned, fordi jeg var slet ikke talent på maks niveau. Nej, og da jeg ringede til dig, eller du sendte mig billedet på Facebook, det her billede fra Walsall, der I var derovre på det her, så ringer jeg til dig og siger, Adam, for helvede, vil du ikke være med? Og så siger du, du synes lidt, og du var jo ikke så god. Så du er sådan der lidt nervøs for, at du skulle prøve at sætte dig op på fodboldniveau med Mark Strudal. Ja, og det kan jeg jo heller ikke. Nej. Jeg har slet ikke de der trøjer, Mark har. Altså, det jeg måske kan, det er jo meget interessant, fordi når sådan en som Mark slipper igennem nåleøjet, så er der alle mulige andre, jeg så en af dem, der forsøger meget ihærdigt at klemme sig igennem det der nåleøje, og af forskellige grunde, nu kunne jeg høre, I identificerede nogle af årsagerne til, at man ikke kommer igennem. Det kan jo være helt regulært, at man mangler talent. Det kan også være, at man er udmærket, men savner nogle af de andre færdigheder, for eksempel det, Mark talte om, det mentale, det der til at... Gjorde du det? Nej, faktisk ikke. Ikke den side af sagen. Jeg tror, det var et spørgsmål. Jeg trænede et par få gange, 3 gange tror jeg, det var med Roskildes divisionshold. Det gjorde flere af ynglingene. Og jeg havde slet ikke noget at gøre der. Jeg havde slet ikke noget at gøre der, hvor Mark og andre, de
fløj jo igennem. Dengang I var i Walsall, ikke? Jo. 87. 86 og 87. Ja. Jeg var der både 86 og 87. Ja, ja. Hvor god var Max Trudal? Skal du sige det selv, eller skal jeg hjælpe dig? Det vil jeg ikke blande mig i. Han var god. Vi havde en træner. Jeg ved ikke om at du har haft mange trænere siden du var for eksempel. Jeg lige godt husket Jim Brown, som var den yngste spiller nogensinde til at debutere for Aston Villa. Han var skotte. Lille kompakt fyr, som havde været professionel gennem flere år. Og som ikke sagde særlig meget. Jeg kan huske, at han råbte nogle gange, "Come on, lads! You're moving like a sack of potatoes!" Altså, vi bevæger os. Kom så, drengen. I ligner en pose kartofler. I bevæger jer som en pose kartofler. Mark, han var, vi skulle spille mod de lokale hold, og Walsall ligger i Mid-England, The Midlands, hvor altså, klubber som Birmingham City og Coventry og Aston Villa kommer fra. Og i den første kamp, vi skulle spille, var det mod Aston Villa Juniors, hvor vi vandt 5-1. Altså, Mark har jo spillet store kampe siden. For mig er det måske... Kan du huske kampen, Mark? Nej, men jeg kan ikke huske... Du har spillet flere store kampe end Adam Holst. Men jeg kan huske den sindssyge intensitet, der var i kampen, fordi det var bare nogle ordentlige jern, der kom, de der kom drenge. Smadrende. De kom smadrende ind. Der kan man sige, der lærte man også at stå imod derovre, det kan jeg fortælle om. Og alle os, der var fodbolddreng i 80'erne, det var du sådan set også selv, yes. Fodboldung, ja, i hvert fald. Jeg var ikke med på den tur. Altså, vi sad jo så tipslørdag, og der var simpelthen, det var sådan en gengivelse af alt det, man oplevede i tipslørdag, bortset fra, at det foregik ikke på et stadion, men på en bane på et træningsanlæg. De der drenge, de kom, og de var meget verbale i England. Altså, de råbte hele tiden, og vi var meget stille, ja. I sammenligning. Var selv han stille? Han var nemlig ikke stille. Men altså, det vil sige, når du spørger, hvordan var Mark? Ja. Jeg husker især den kamp mod Aston Villa. Vi vandt 5-1, og Mark scorede 2 mål, og var jo simpelthen bare... Altså, på et hold af i øvrigt ret talentfulde unge fyre på det der Walsall-hold, stak Mark ud i kraft af sin... Altså, det kan jeg tillade mig at sige. Jeg vil også sige det, hvis det var for slukket kamera. Nå, men altså, et enormt vinderinstinkt og en fysisk styrke, som altså virkelig man skulle lede længe efter. Det, Mark måske ikke kan huske, det er, at vi har spillet gymnasiefodbold mod hinanden. Vi gik nemlig begge to på gymnasiet i Roskilde. Jeg var anfører for holdet på Amtsgymnasiet. Mark spillede for Katedralskolen. Og vi tabte 1-0 til hans hold, og gæt hvem, der scorede. Men der kan jeg huske, at jeg spillede over for ham. Kan du huske den kamp, Mark? der var en på jeres hold, der hed Jesper, som vi havde en kunstjob. Ja, det er rigtigt. Ja, han var faktisk også en rigtig god teknisk. Han var også en rigtig god fodboldspiller. Ja. Men Mark scorede selvfølgelig. Mark trumlede et mål ind. Så ja. Det, jeg forbinder med Mark Strudal, og nu tænker jeg ikke ham, jeg har set på skærmen og sidder og jublet over, da han scorede mod Belgien. Men ham, jeg trods alt har spillet med, det er en fysisk styrke, som man ikke oplever normalt. Men Adam, hvis nu vi så ligesom konkluderer, at du siger, at du var god, du er over middel god til at spille fodbold. Ja, som forsvarsspiller. Ja. Mark er bare bedre. Altså, Mark har jo også kommet igennem nåleøjet. Var du allerede dengang klar over, at du vil ikke nå det, Mark har nået? Forstår du, hvad jeg mener? Ja, men det er også en anden position, jo, man spiller jo, yes. Ja, sådan højre bak. Jo. Altså, jeg var angriber, han var forsvarsspiller jo. Ja. Det var også... betyder også lidt. Altså, jeg prøvede faktisk lidt af det samme som Mark, i og med, at jeg afstod fra at drikke alkohol. Jeg gik stort set heller ikke til fester. Jeg spiste ingen søde sager. Altså, og det er virkelig en mentalitet og en måde at leve på, som er blevet mere normal, og Mark kender alt om det fra talentudvikling. Jeg prøvede det også selv, for jeg havde læst Morten Olsen i alt om sport, som Fritz Alstrøm redigerede. Der havde læst Morten Olsen fortælle om, hvad en sund, professionel levevis er. Ja. Og det var måske 4-85, så tænkte jeg, man skal ikke drikke, man skal ikke spise sødt, man skal gå tidligt i seng, og man skal lade være med at onanere. Sådan siger jeg. og det meste af det fulgte jeg. men jeg kom ikke igennem det der nåløje. Du spørger ikke ind til, hvad han ikke fulgte. Men jeg kom ikke igennem det der nåløje. Og jeg tror, at når jeg tænker tilbage på for eksempel både det hold der i England, men også det hold i Roskilde, hvor Mark også spillede kort. Der var altså et par gedigende talenter. Nu behøver vi ikke sætte efternavn på. Jannik og Claus, husker du nok, de var inde over. Lars, de var inde over U16, U17 landsholdet. Og alligevel, den eneste ud af hele den flok, der blev til noget og kom på U21 landshold, fik professionel kontrakt, kom på det rigtige A-landshold, var med til at vinde King Fat Cup, altså har noget at vise, det er mister. Som kom løbende til træning med sin far ved siden af. Det her program, det skal være langt længere. Altså med alle dine komplimenter. Nej, du var bare god, Mark. Ja, hvis jeg får influencer næste uge, så tager du over. Ja, måske. Når Ebbe Sand sidder derovre. Og som min dejlige kæreste er til at sige, fortsæt, han tåler meget ros. Han tåler meget ros. Men det der med ros, altså hvis du skal forklare den drivkraft, der er, som I så begge to har haft, er det for at få den ros? Er det for, at nogen siger til dig, hold kæft, hvor er du god? Er det det, der gør, at du har brugt... Altså, som I begge to har lagt jeres livsstil om som knægte og unge, for at komme så langt, som i hvert fald en af jer blev. For mig var det ambitioner.
Ja. Altså, jeg sagde jo tidligt, at jeg... Altså, jeg tror, jeg allerede var 5-6 år gammel, så sagde jeg, jeg vil være fodboldspiller, jeg vil være professionel. Og jeg var ikke 10 eller 12, hvor jeg sagde, jeg vil på landsholdet, jeg vil spille i udlandet. Og, det, og man kan sige, den lille by, jeg kom fra der, de grinede jo af det. Og sagde, ja, det er fint nok. Ikke? Og sådan er det jo. Det kan man jo godt forstå. Men jeg tror faktisk, ud over mine egne ambitioner, så var det faktisk en ekstra motivationsfaktor, at folk grinede lidt af det. Altså, det kunne jeg da godt bruge til noget, at sige, fair nok, at de griner af det. Men det vil jeg så gerne bevise, at det kan godt lade sig gøre. Altså, alle fodboldspillere også på landsholdet er jo kommet fra små klubber, de fleste af dem. Så hvorfor skulle det ikke kunne lykkes? Det er faktisk virkelig sjovt, Mark. Undskyld, jeg afbryder dig, men jeg kan huske dengang, at der blev grinet lidt, fordi, altså, vi taler længe før Zlatan Ibrahimovic. I virkeligheden kan man sige, at Mark har opfundet Zlatan i den forstand, at Mark tog jo godt sige et eller andet højt. Det er faktisk en god pointe. Og man er Danmark i 80'erne, dem der er gamle nok kan godt huske, at der regerede janteloven endnu hårdere. Altså, ja. Der skulle man ikke gå ud og sige, at man gerne vil på landsholdet, eller man vil gerne have en kontrakt. Og jeg kan faktisk huske, at Mark, og igen, det er virkelig ikke falsk smiger. Når det kommer fra dig. Men Mark var sådan ret tydelig omkring nogle ambitioner, hvor andre måske puttede lidt med det. Og der blev så grinet lidt i krogene, og Mark havde en far, som fulgte med i træningen, og nogle gange ligesom sørgede for, at han løb til træning. Der blev grinet af det, men altså, hvem får det sidste grin? det har du fået. Hvordan var Mark dengang? Altså, vi spillede ikke meget sammen. Nej. En lille smule Roskilde, og så der på fodboldskole. Og det, altså, jeg vil også have sagt det, som nævnt, hvis ikke der var kamera på. Mark var jo den allerbedste. Altså, Mark var den, der scorede mål, og Mark var sådan en, der blev dyrket lidt. Der var jo hierarkier i sådan nogle systemer. Man kan godt fornemme, at man langt nede i hierarkiet, selv hvis man er inde omkring et førstehold, er man den, som måske får at vide, om du kan godt få tilskud til dine støvler, eller du kan få en halv træningsdragt, eller sådan noget lignende. Mark, han lå øverst i alt. Men var et venligt menneske. Er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt sådan, som Adam beskriver det med, at på den tid var der nogle klare hierarkier og tydelige hierarkier, og det ved spillerne godt på holdet. Men, og det gør de jo også i dag, der ved man godt, hvem er det, der betyder rigtig meget for holdet. Men var du deroppe? Kunne du mærke det dengang? Jeg tror først, at jeg for alvor mærker det faktisk, da jeg kommer det næste skridt til Hvidovre, hvor jeg kommer ind og spiller mit sidste ungdomsår på YDM-holdet i Hvidovre, fordi der har jeg netop spillet Roskilde, og vi har haft en fantastisk sæson. Vi vinder den der Københavnsrækken. Og derfra bliver jeg så prikket og spurgt, vil du ikke komme ind og spille YDM i Hvidovre? Og tænkte jeg, de lå jo Superliga på et tidspunkt, så sagde jeg, jo, det vil jeg da gerne. Og inden at jeg var færdig med min som ungdomstiden, så blev jeg trukket med op på første år. Der tror jeg, det for alvor gik op for mig. Okay, der var ikke hjemme nu, og nu begynder der at ske nogle ting. Der kunne jeg godt mærke, at man blev prioriteret i forhold til nogle andre af sine jævnaldrende for alvor. Adam, inden vi sender dig ud i samfundet igen. Tilbage blandt taberne. Så kan vi føles. så vil jeg spørge dig. Apropos taberne, prøv at høre. Altså, pointen er jo, du slap igennem det her nåleøje, som er sådan, altså næsten bibelsk smalt. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, det er det. Det gjorde du ikke. Hvor hårdt rammer det en ung mand, som har haft fodboldambitionerne, levede sådan og sådan, at langt de fleste, sådan er det jo, langt de fleste af dem, der gerne vil langt i fodbold, de kommer det ikke. Altså, Fodbold Danmark har ikke mistet noget meget stort i mig, men jeg stoppede med at spille fra jeg var 19 til jeg var 25, fordi det faktisk var sådan lidt et slag i masken, fordi jeg kunne se, jeg kunne godt spille Sjællandsserie måske, eller måske Københavnsserie, og til nød, der var flere af de der fra Roskilde-holdet, som blev anden divisionsspillere. Men det var slet ikke det, man drømte om. Og så kunne man læse om en vis herre, som var i Dortmund, og senere... Er du traumer, eller? Nej, ikke traumer, men bare sådan en fornemmelse af... Jeg har det godt i dag. Nej, jeg har sgu ikke nogen traumer. Jeg har da siden vundet Danmarksmesterskabet i syvmandsfodbold. Sådan. så når du nu siger præcis. Det der med, at ens børn spørger, kan du vise noget? Noget? Sådan en lille nål. Plus en trøje, jeg byttede mig til mod Røde Stjerne fra Hvidovre, men altså, det er en anden historie. Nej, ikke traumatisk, men jeg kan jo læse, Mathias, at der er jo unge spillere, altså, og nu taler vi i dag, som har været på talentakademier, som når de ikke får kontrakter, der er nogle historier fra England med unge, som enten har begået selvmord eller forsøgt, eller ryger ud i et eller andet misbrug. Så jeg tror, altså hele den der talentpleje, som du også er inde på med Strudel Academy, det skal man tage død alvorligt. Ja, skal man. Det er rigtigt, ikke, Mark? Jo. Adam, du skal videre, og det har været en fornøjelse. Vi skal lige have en trøje til. Skøn overraskelse. Hva? Ja, det finder er ikke sagt til dig. Jeg tror nok, det er denne her, vi har planlagt. Hva? Ja, det var konge, han kom forbi og havde tid til at komme forbi. Nej, vi må godt lige snakke lidt. Ja, præcis. Denne her, den næste trøje, vi har talt om at tage frem, vi har jo siddet lige og luet lidt ud i rækkefølgen. Ja. Denne her, det er lige efter EM. Ja, det er rigtigt. 93. Ja. Letland.
Ja. Alle autograferne på. Ja. Mark Strudal scorer. Ja. Fortæl lidt mere. Ja, der var jo tryk på fra starten efter EM. Forventningerne var store til hold igen om at skulle videre og vinde. Og de, faktisk var jeg lige kommet tilbage fra en alvorlig knæskade, en korsbåndsskade, og havde kæmpet mig tilbage og kommer så ind igen i varmen på landsholdet. Ricardo henter mig ind igen, og vi har en kamp netop mod Letland, der skal vindes, altså skal give 3 point, hvis vi skal gøre os forhåbninger om at komme videre og kvalificere os. Og så er jeg i en fase, hvor jeg faktisk har sagt farvel og tak til FCK. Undskyld, yes. Men jeg var der omkring det første mesterskab og havde lidt indflydelse på det positivt, så det må du tage med herfra. Men jeg vælger så at skifte. Og jeg kan jo ikke, dengang kunne jeg, på grund af bossbandedommen, kunne jeg ikke bare lige skifte over til en ny Superliga-klub i den samme sæson. Nej, du skulle ned og vinde i... Ja, jeg var lige over i det, der hed kvalifikationsrækken dengang, hos Ole Mørk i Frem. Ja. Spiller 10 kampe der, får scoret nogle mål der. Og så tager jeg til Brøndby. Men det, der så skete, det var, at pressen, medierne var lidt efter mig på det tidspunkt, fordi jeg laver det her skifte, og det bliver også et forbudt skifte. De synes ikke, at jeg havde spillet nok igennem, og ikke scoret nok mål hos FCK. Historien var jo simpelthen, at du spillede på et for lavt niveau til at komme på landsholdet. Ja, det var det, som pressen sagde. Ja, ja, fordi jeg væltede frem lige præcis. Ikke? Ja. Men Ricardo var jo, som han var. Han var jo, altså, når du viste loyalitet til ham, så fik du også det tilbage jo, og så havde han også tiltroen til mig selvfølgelig, det var jeg super, super glad for. Og den får jeg selvfølgelig og heldigvis også betalt tilbage, fordi jeg bliver så skiftet ind i kampen og scorer så til 2-0 med venstre ben sådan ude for 20 meteren. Og så ryger jeg jo igen ud i min jubelsinder, som jeg plejer, men også i den der lidt trodsreaktion overfor pressen, sagde, hvem var det, der ikke skulle med? Men og det gør jeg jo så på næste dag på alle forsiderne, der står der så strugal tilbage, eller noget af den stil der, ikke? Så, men reelt set, så var det jo Ricardo igen, som igen tog mig ind i det øjeblik, jeg var klar. Så det var fedt nok. Og Jes, du er gammel konge af nyhedsjournalistik. Du får lige en nyhed. Ja. Jeg kunne ikke spille i den kamp. Derfor var jeg jo ikke med. Nej, det ved jeg godt. Nej, det vidste jeg. Nå, det vidste du. Okay. Det havde han researchet. Nå, du skulle selvfølgelig være udtaget til Letlands kamp. Ja, min mobiltelefon var slukket. Eller, den var ikke opfundet. Præcis. Men det er en sjov anekdote i det. Altså, nu, du starter jo altid. Ja. Det er jo, at det der fremhold efter de 10 kampe der. Jeg har faktisk scoret 8 mål i de her 10 kampe. Det er jo så ligegyldigt. Men det bliver fuldstændig splittet op efterfølgende. Så halvdelen af holdet, det bliver FCK'er. Og den anden halvdel går til Brøndby. Så jeg skifter jo med Thomas Thøgersen, Søren Kolding og Dan Eggen, og de drenge, vi tager til Brøndby. Og den anden, det er jo Michael Mio og alle de drenge, der ryger afsted til FCK. Så det er jo en lidt sjov lille anekdote med i den fortælling, ikke? Med det hold der. Og det var et stærkt fremhold, faktisk. Og en legendarisk træner, kan man sige, Ole Mørk. Altså, der er jo også mange anekdoter omkring ham, jo, men fantastisk. Adam, du... Må jeg spørge Mark om det? Ja. Eller, nej. Du må godt spørge Mark om noget. Altså, jeg ved ikke, hvad det er. Nej. Vi kan nå at redigere det her, det bliver selv. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvem er egentlig den bedste forsvar, du har stået overfor? Ja, det er ikke dig. Nej, det ved jeg. Han er stadig med på listen. men det kan jeg svare uden problemer. Det er en, der hedder Virchewood. Og han var italiensk landsholdsspiller, og vi mødte ham, da Pietro. Vi mødte ham netop med Sampdoria. Vi spillede mod Sampdoria i Genua med Mancini og Viali og netop Virchewood boldet. Jeg så ikke klatten i den der. Jeg så ikke bolden i den kamp, da vi spillede dernede. Han var uhyggelig. Han var så forudseende i sit spil hele tiden. Så hver gang lige meget, hvor meget jeg løber, hvor meget jeg bevægede mig, så var han der hele tiden. Altså, han var simpelthen sindssygt dygtig. Virchewood, han blev kaldt Il Russo, ja. Russeren, fordi hans far var russer. Ja. Altså, det kan godt være, du har været på landsholdet. Du har kvalificeret dig til at være badevikar på det her program med røde stjernetrøje, eller hvad du vil, Adam. Jes, hvordan træder jeg ud? Der bliver bare lavet en klasse. Skud med dig. Mark, kig lige med på det her foto fra en af dine 9 landskampe. Det kommer her. Og jeg ved, vi er på Maracana. Brasilien, og sikkert et hold, Vilfort, Michael, Johnny Mølby, Per Steffensen, Per Frimand er der, og Lars Olsen, og så videre. Du fik 9 landskampe. Mm. Du scorede 3 mål. Men alligevel så er der sådan lidt, ikke en bitter, men en fornemmelse af, det var ikke så meget, som det kunne være blevet til.
Nej, det er rigtigt. Altså, jeg må virkelig sige, at jeg er på ingen måde bitter. Jeg er sindssygt taknemmelig og faktisk også ydmyg over, at jeg har nået alle mine drømme og alle mine mål, yes. Som jeg jo som knægt ligesom gik efter, og mine ambitioner var. Så det er jeg sindssygt taknemmelig over. Men der er ingen tvivl om, i forhold til det, vi har talt om, at landsholdet betyder rigtig meget for mig at repræsentere sit land, så vil jeg gerne have spillet flere landskampe, end jeg fik. Og desværre var det jo mine skader, to korsbåndsskader og en ødelagt ankel og sådan nogle ting, der desværre på de forkerte tidspunkter, kan man sige, gav nogle breaks, så det gik et år eller to, før jeg var tilbage hele tiden. Ikke? Ja, uden at jeg har været inde i Richard Møllers hoved, dengang han skulle udtage sin trup, så kunne du jo godt, det er jo så igen skader, du kunne godt have været med i 92 på Europamesterholdet. Ja, jeg var jo med op til omkring kvalkampen og alle de der ting. Så det var jo min tid, kan du sige. Jeg får min debut i 88, og den spiller den sidste der i 94-95, eller noget af den stil. Så det var jo lige nok i min tid, det der. Gør det nas? Igen, man vil altid gerne vinde noget, og selvfølgelig, jeg tror, alle vil gerne være med til at vinde sådan en triumf, som drengene gjorde der, men jeg under hver eneste af dem den her titel. Jeg er igen bare taknemmelig over at komme tilbage til landsholdet hver gang fra mine skader. Og jeg må jo sige, at Ricardo har jo haft en kæmpe andel i min landsholdskarriere. Og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at hvis jeg ikke havde været skadet, så havde jeg også været meget mere med. Fordi det var ham, der tog mig med en enkelt kamp på U20-landsholdet. Og så røg jeg jo fast med på U21-landsholdet, spille en del kampe der. Røg med på OL-holdet, og så kom med på A-landsholdet. Og det var jo ham hver eneste gang, der trak mig. Er det forkert at sige, at Richard Møller kunne bedre lide dig end Sepp Piontek? Det er der vist ingen tvivl om. Det kan vi godt være helt sikre på. Og det er rigtigt. Altså, Sepp var jo den, der i en periode fravalgte mig selv. Han sådan set rådede mig til at skifte klub for at komme nærmere landsholdet, kan man sige. Det er jo lidt et paradoks. Og lad os så snakke om det klubskifte, fordi nu skal vi tilbage til din klubtid og noget i trøjebunken. Denne her, det er en trøje fra Borussia Dortmund, hvor du jo er i en periode. Ja. Ikke så længe. En sæson, ja. Men det går godt. Ja, det må man sige. Ja. Altså, ja, der er jo så mange anekdoter. Men det sjove er, det første er, at Dortmund havde fulgt mig i lang tid, og havde været op og set mig mange gange, og det vidste jeg godt. Og jeg bliver så kaldt ned til dem for at kigge dernede på omgivelser og nogle ting. Og den dag, jeg tager derned, der ringer Ole Hønes fra Bayern til mig, ja, og siger, er du ikke på vej i den forkerte retning? Og siger, nej, det er jeg faktisk ikke. Det er så, jeg skal til Dortmund. Så han, fair nok og reelt nok, jeg ønsker alt det bedste. Og jeg havde det bare sådan, at dem, der havde været først på bedring og havde fulgt mig i længst tid, det var klart Dortmund, og jeg kunne også identificere mig meget mere med Dortmund som klub, fordi det var arbejderklubben og fantastisk opbakning og det rigtige sted. Jeg følte mig hjemme der. I Gelbemauer. Ja, præcis. Ikke? Og de havde også virkelig brugt tid på mig og få mig derned og havde lovet mig spilletid. Og det var en vigtig pointe, fordi ja, jeg kommer som helt ung. Altså 19-20 år gammel, ikke? Jeg er jo lige blevet overspiller Danmark der, igennem Kreditfing Danmark, men også sølv med Næstved, det der, og landsholdsdebut i 88. Så alt var fantastisk, alt skete i de her år, og det var voldsomt, og at komme derned var kæmpe, kæmpe stort, og det var en indfrielse af jo, den sidste indfrielse af alle mine ambitioner og drømme, som gik i opfyldelse der. Og jeg må bare sige, at Dortmund har været fantastisk i hele processen, fordi jeg spillede jo 4-25 ud af en sæson, jeg var jo med i 4-25 kampe og sådan ting. Men Sepp sagde jo så netop, at jeg kunne ikke blive udtaget, hvis jeg ikke spillede fast på holdet og også scorede regelmæssigt. Der var selvfølgelig også en voldsom konkurrence dengang. Så der var jo en anden, kan man sige, tilgang til det, der hed, at netop der skulle du spille fast for dit klubhold, og du skulle have succes for at kunne blive udtaget til landsholdet. Så Sepp er med, Mark, til at sådan animere dig til at spille for den her klub. Det er rigtigt. Er nemlig Grasshoppers i Zürich i Schweiz. Det er rigtigt, det er korrekt. Og du er jo enormt glad for at være der i tre sæsoner. Ja, ja, helt vildt. Altså det, der jo sker, det er jo, at grunden til, at det blev Grasshopper, det er jo, at fed trøje, hvad? Ja, super fed trøje. Ja, det er super lækker. Ja, super lækker. Det var, at det er jo en kongetræner, der tager fat i mig. Det vidste jeg jo ikke på det tidspunkt, men det er jo Ottmar Hitzfeldt. Mm-hmm. Og han var jo en ung træner på det tidspunkt i Schweiz. En rigtig newcomer, hvor der var store forventninger til ham som en ung træner. Han var lige blevet schweizisk mester. Så vidt jeg husker med Aarau, som jo svarer til dengang, at have følge blevet mester i dansk fodbold, ikke? Hvor man tænker, kæmpe overraskelse, hvordan kan det lade sig gøre? Men en rigtig dygtig træner, og det gjorde så, at Grasshoppers, der ikke har vundet mesterskabet i en periode, de henter ham simpelthen.
og laver kontrakt med ham og siger, nu skal du gøre Grasshoppers til mester igen, vi skal tilbage på sporet. Og han samler så den trup ind af spillere rundt omkring fra både for det schweiziske landshold, ungdomslandshold og sådan ting, og blandt andet også så mig fra Dortmund, og jeg siger ja tak til det, fordi at han igen forsikrer mig for spilletid, og det var det, jeg havde behov for jo at spille hele tiden, hver gang, som er vigtigt for ens udvikling. Så jeg tager det over, og det fortrød jeg ikke. Når nu det skulle være et skifte for selve Dortmund af, så må jeg jo bare sige, at det første år er jo helt sensationelt. Altså, vi vinder det dobbelt, og det er jo som spiller at vinde det dobbelt, er jo også en sjælden ting i fodbold. Men at få den ære at både blive pokalmester og også schweizisk mester i Samsung, det er topklasse. Det er jo en sjov historie med den trøje også, fordi det er jo pokaltrøjen også. Altså den her? Ja, og da vi bliver pokalmester. Det, der sker i den kamp, det er blandt andet, at jeg jo helt mod alle fodboldregler. Cup final 1990, ja. Ja, præcis. Mod alle regler bliver jeg taklet på vej i et angreb og mister min støvle, men jeg løber videre. Sprinter bare videre, og så slår jeg et indlæg ud fra højre side, direkte ind i hovedet på vores argentinske kolleger og medangriber, Adrian De Vicente, som hætter den ind til 2-1, så vi vinder finalen på det der. Og mange reagerede over i kampen, spillerne, og viser dommeren, at han gør det uden sko, du skulle have fløjtet af, men det ender han ikke, og siger han ikke, så der bliver bare dømt mål, og vi bliver cupvinder og vinder det dobbelt, så en kæmpe ting og en sjov historie i hele historien. Hvis vi nu skal sammenfatte helt kort det, der så sker i resten af din karriere som spiller, så er det jo, du kommer hjem til Danmark, spiller forskellige steder. Ja. Her, vi har været lidt inde på det. Ja. Men det er simpelthen skaderne, der gør, at du relativt tidlig, hvad er du, en 28, eller 29 år, ikke? Ja, jeg er lige tæt på 30, da jeg stopper. Ja. Og det er simpelthen fordi, der kan kroppen ikke mere. Ja, der er det i det, yes, at det er nogle store skader, jeg har haft, og dengang var man jo knap så dygtig til at lave operationerne. Altså, det var relativt nyt. Man var lige begyndt med artroskopi, for eksempel. Så åbnede man jo fuldstændig knæet op og sådan ting. Så det var jo store skader dengang. I dag er det jo en anden proces, og der er det knap så store skader. Men det, der gjorde i hvert fald, det var bare dengang, at så var det jo faktisk en sensation, jeg kom tilbage. Men når jeg fik sådan en skade, så var det jo mellem 6 og 8-9 måneder, jeg var ude med sådan en korsbåndsskade. Og man siger jo, en ting er, at du er skadet i den periode, men det tager også mange gange et halvt til et helt år at komme tilbage og finde dit normale niveau, og hvor du igen, før du kan tilbyde dig. Så sådan en skade koster mange gange 1,5 til 2 år i ens karriere, ikke? Ja. Der er masser, vi kunne tale om. Vi kunne også gå rundt om Zulu, vi kunne gå rundt om din træner. Tiden er, det er simpelthen verdens frygteligste bemærkning for en i min position. Det er, at tiden er ved at være gået. Der er noget, jeg skal snakke med dig om, ja. Mark. Dit vindergen, ja. Det er stort. Ja. Hvor stort? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal måle det med eller mod. Det ved jeg ikke, men det er ret, at du har ret. Det er fuldstændig ret. Altså, og jeg tror også, det er en del af jo også, jeg tror også, at jeg kom igennem et nåleøje der, som vi talte om lidt tidligere, fordi at jeg vil bare vinde, og det er konkurrencegen, jeg altid har haft i mig. Det der med, at vinde betyder bare noget, og lykkes. Når du siger, at du har altid haft det, har du det stadigvæk i dag? Ja. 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 Skal du se, nu kommer der et brætspil herind. Et brætspil. Tak, Nina. Kender du det? Det kender jeg rigtig godt. Det findes jo både til 2, og til 4 og til 6 personer. Det er partners. Det gør det. Man kan kalde det sådan social ludo eller sådan noget, ikke? Jo, super ludo-agtigt, ja. Jo. Er det, hvad er det sjove ved det? Det sjove ved det spil er jo, at du spiller sammen med en partner, og så skal man jo, kan man sige, komme først i mål og lykkes mod 2 andre, eller 4 andre, kan du sige. Og jeg vil godt lige kalde et billede frem, for du spiller jo sammen med din kæreste Tanja. Det er også korrekt. Sammen med jeres vennepar, som hedder Tina og Michael Berg. Og det er et ret nyt billede, hvor I er i Sønderborg. Det er rigtigt. Og faktisk tager ned og hygger jer, spiser og alt det her. Ja. Og så spiller I blandt andet partners, ikke? Det er rigtigt. Ja. Og du vil ikke have mig til at fortælle, hvordan det lige gik lige den sekvens der, vel? Helt kort, hvem vandt? Det er da ufattigt, at du kan vælge den ene gang, hvor jeg ikke vinder, så er det du vælger ud. Det er også tavlig, yes. Men jeg kunne også snakke med ham, som du spillede med, for du kan lige høre her, hvad Michael Berg, altså ham, der også var med, siger om dine kvaliteter ved et spillebord, Mark. Han er meget koncentreret. Mark er jo den type spiller, som kan bedst sidestilles med Bent Larsen i skak. Han bruger sin tid. Han tænker alle strategiske ting igennem. Og jeg har ofte sagt til ham, at jeg skulle nødt til at få et skakur, når jeg spiller med dig, for så er fandme lang tid før, at du tager dit træk. Men til gengæld skal han også roses for, han træffer nogle gode beslutninger. Det gør han. Er Mark Strudal dygtig til at spille partners? Ja, han mente jo, at han var så god, så han stillede op til Danmarksmesterskabet sammen med Tanja i år. Jo. Og det,
der tror jeg, han mødte sin overmand. Altså, det er jo lidt nemmere at vinde over mig og min kone, søde Tina, men vi spiller jo også sammen i par. Mark og mig sammen mod pigerne. Og det... der er vi jo ikke altid lige gode, fordi pigerne er også gode. Der er noget med, at det fortæller Michael her, det overrasker mig, at du faktisk har stillet op i Danmarksmesterskaberne i det her partnerspil sammen med din kæreste. Det er rigtigt. Ja. Lad mig, bare fuldføre en katastrofe og sige, jeg tror, der var flere pensionister dernede. Vi nåede engang at få varmet sæderne op, så var vi allerede ude i bilen på vej hjem. De var uhyggelige til at spille dernede. Hvordan rammer det dit vindergen, Mark Stordal? Nej, det er jo ikke helt tilfreds med. Men jeg må også erkende nogle gange, at det der spil har jeg jo ikke spillet, siden jeg var knægt, vel? Så, ja, der var ikke altså, det. Jeg synes, det er sjovt. Vi spiller alt, yes. Altså, jeg jo elsker at spille. Og som du siger, det der med konkurrence, når der er noget på højkant og sådan noget. Så der er også altid noget på højkant. Det er jo ikke sådan, at altså, vi spiller alt som et eller andet. Og nogle gange kan det bare være om, hvem der lige tager bordet eller andet. Men vi spiller altid om noget. Ja. Og det gør jeg også med min bedre halvdel med Tanja. Og vi går sindssygt meget op. Jeg har aldrig troet, at jeg skulle møde et menneske, som er lige så dedikeret til at spille, som Tanja er. Det er voldsomt. Altså, det er helt sindssygt. Og det gør det sjovt jo. Men ikke helt, fordi Michael fortæller også i det næste lille klip med ham, at du, altså selvom det her er et spil, hvor man skal arbejde sammen med sin makker, ikke? Ja. Så er du, Mark Stordal, en ret stor egoist, når du spiller partners. Prøv at høre her. Nogle gange, så når man spiller med Mark, så er det vigtigere for ham selv at stå godt, end altid at hjælpe sin partner. Hvor han mener, at han har regnet sig frem til, at det er bedre, at jeg beholder det her gode kort, end jeg giver det til min partner. Hvis nu Mark vinder i partners, hvordan reagerer han så? Altså, hvis han vinder, det er det bedste, hvis Mark vinder. Han er det, der hedder en rigtig god vinder og en meget, meget dårlig taber. Så skal der tages vinderbillede. Så skal vi op og fejre. Og ja! Yeah! Og dem har vi mange af de fantastiske billeder, hvor vi vinder, men desværre har vi jo ikke så mange af dem, hvor vi taber. For dem, de billeder tager vi jo ikke. Vi taber billeder, vi ikke interesseret i. Hvordan reagerer Mark så, billede eller ej? Hvordan reagerer han, hvis han taber i partners? Han bliver det, der hedder den stille type, og der er lang vej hjem, når han er i Farum og besøger os og skal hjem til Ejby, så er der lang vej hjem i bilen, specielt hvis Tanja har vundet over ham, så vil jeg ikke sidde i bilen. Bliver han sur? Du skal vide en ting. Mark er jo den type, hvor det er helt okay at håne. Altså den gamle fodboldjargon for omklædningsrummet, den er fuldt med. Man må godt håne. Det må man. Og det gør han, når han vinder. Og når han taber, så er han stille. Men prøv, det er så kært, dejligt indslag med Michael her, min rigtig gode ven, ja, og Tina for det tage skyld også. Men jeg må lige, der var kun én ting, han sagde forkert der, Jes. Ja. Det var, at han sagde, at jeg var en dårlig taber. Det er helt ubestridt. Det kan vi slet ikke sætte spørgsmålstegn ved. Men han sagde, at jeg var en god vinder. Jeg var en elendig vinder. Du er en pisse dårlig vinder, ikke? Jeg er også en pisse dårlig vinder. Fordi du skryder og... Ja, præcis. Altså, man skal fejre sine sejre. Altså, sådan har jeg det jo. Og så mange, de synes, at det er fordi, altså, håner, det gør jeg ikke. Jeg fejrer bare med sig. Jeg er glad for at vinde. Og det giver jeg udtryk for. Så sidder du også, hvis du har slået mig i partners. Vi kan jo altid spille på et tidspunkt. Ja, selvfølgelig. Vil du så også sidde sådan og drille mig med at blive nummer to? Nej, det har jeg ikke behov for, men jeg glæder mig så meget på egne og på teams vegne, så du vil nok føle, at det er driller dig ved at glæde mig du så meget. Du vil omtale det meget, ikke? Jo. Ja. Skal du med til næste DM i partner sammen med Tanja? Ja, det er godt, at vi skal have revanche. Okay. Ja, for det må det jo være, når I røg ud i indledet. Ja, præcis. Mark, her til sidst, der er en ting, jeg lige skal spørge dig om lynhurtigt. Ja. Jeg sidder her og har en relativt ung alder tabt håret. Jeg er jo en skaldet mand. Det har også sin charme, men du er smuk med det der jo. Tak skal du have. Jeg synes jo altid, du har været smuk med dit hår. Jeg vil godt lide, altså det sidder super fedt, ikke? Her er et billede tidligere, hvor du havde, altså der ligner du en fra et boyband eller noget i den stil, ikke? Ja. Hvor meget betyder det der hår for dig? Hvor meget har du hørt om det? Altså, jeg har jo hørt meget om det. Altså, der er jo to ting i det. Min mor har jo altid været frisør, så for barns ben af, så skulle jeg jo helst være nyklippet og se ordentligt ud. Ellers så kunne jeg jo ikke repræsentere familien, synes hun. Så det gjorde jeg, at jeg havde en vis standard med mit hår, og det har jeg jo så hørt fra siden. Ja. Og så pringeriet får jeg jo så også en dejlig ny kæreste her i form af Tanja, som selvfølgelig også er frisør. Så det har jo blevet ved med at blive holdt ævel i hår. Hun har modereret det garn lidt, ikke? Altså, det er ikke så stort, som det har været før. Nej, det er rigtigt. Den tid der var det et stort garn. Det var jo sådan det, vi snakkede tyske frisører og svenske frits der. Så der var stort garn dengang, da det hørte til. Det er rigtigt, yes. I dag er det blevet lidt mere
ja, nutidigt og klippet lidt mere tilpasset. Jeg har kun tilhøjet sidst. Dit Tøfting har sagt til mig, at jeg skal barbere hele svineriet af. Det er ikke noget med dit. Jeg synes, du står super skarpt lige nu. Og apropos skarpt og vindergen, Mark, så her til sidst, så skal du have et af Frede Høstes raflebæger. Hold da op. Hvor meget rafler du? Jamen, som jeg nævnte for dig før, så altså, når vi snakker, vi jo meget partners, men vi spiller alle spil. Altså, vi spiller så mange forskellige spil, og blandt andet terninger er en del af det, og der er noget, vi spiller snyd, tænkeboks og whatever. Så det er jo en meget, meget fornem gestus. Altså, det skal jeg straks tage i brug, helt sikkert, og se, om der er lidt.